Jeg vil gerne lave opgave E6, som handler om en temperaturfølsom modstand. Vi får videre, at en NTC-modstand er en komponent, hvis resistans er en aftagende funktion af temperaturen, hvilket ses på grafen her, som viser, hvordan resistansen er af en NTC-modstand afhænger af temperaturen T. NTC-modstanden forbindes sig med en resistor og en spændingskilde, som vist på figuren her. Opgave A lyder så: bestem NTC-modstandens resistans ved 20 grader og beregn strømstyrken gennem NTC-modstanden ved denne temperatur. Jeg aflæser så på grafen NTC-modstandens resistans til at være 1,25 gange 10 tredje ohm, når temperaturen er 20 grader. Det vil altså sige, at jeg nu både kender resistansen for NTC-modstanden og resistorens resistans, som vi får oplyst her, til at være 1,32 kiloohm, og jeg kender spændingsfaldet U over kredsløbet, som er 5 volt. Jeg kan nu beregne strømstyrken gennem NTC-modstanden ved hjælp af Ohms lov, så formlen lyder: strømstyrke er lige med spændingsfald over resistorens resistans plus NTC-modstandens resistans. Og det giver mig så, at strømstyrken gennem NTC-modstanden er 1,95 mA, når temperaturen er 20 grader. Det oplyses nu, at når NTC-modstand har en højere temperatur end omgivelserne, afgiver den varme med effekten P er lige med alfa gange T minus T0, hvor T er NTC-modstandens temperatur, T0 er omgivelsernes temperatur, og alfa er 25,0 mW per Kelvin. NTC-modstanden tilsluttes en strømkilde, så strømstyrken gennem den hele tiden er 10 mA. Opgave B lyder så: bestem den temperatur, NTC-modstanden opnår, når omgivelsernes temperatur er 19 grader. Gør herunder rede for de relevante antagelser. Jeg antager så, at der afsættes en effekt i NTC-modstanden, som er givet ved P er lige med R gange I i enden. Jeg kender altså nu både et udtryk for den afsatte effekt i NTC-modstanden og et udtryk for den effekt, modstanden afgiver varme med. Da jeg hverken kender effekten eller resistansen, sætter jeg nu de to udtryk lige hinanden og isolerer for resistansen. Jeg får altså en ligning, der hedder NTC-modstandens resistans er lige med 25,0 mW per Kelvin gange NTC-modstandens temperatur minus omgivelsernes temperatur over strømstyrken i anden. Jeg indsætter så mine værdier og får en ligning for NTC-modstandens resistans, som lyder: NTC-modstandens resistans er lige med 250 T minus 4750, hvor T er NTC-modstandens temperatur. Den ligning, jeg får her, er altså en funktion for en ret linje, som jeg så gerne vil indtegne i grafen her fra opgave A. Og hvis jeg skal have enhederne til at passe, eller hvis jeg skal have tallene til at passe med den enhed, som er her, som her er kiloohm, ved jeg, at linjens hældning på 0,250 og en skæring med y-aksen i minus 4,750. Jeg finder så 2 punkter på linjen ved at indsætte nogle y-værdier her i formlen, og jeg får så punkterne 20,2, 0,8 og 23,1. Det vil sige, at jeg har et punkt her og et punkt her, og kan så tegne en graf. Jeg har altså fået en ny graf, som viser NTC-modstandens resistans som funktion af temperaturen. Det vil sige, at skæringspunktet mellem de to grafer altså må give os NTC-modstandens temperatur, som jeg så her aflæser til at være 23,3 grader. Det vil altså sige, at når omgivelsernes temperatur er 19 grader, opnår NTC-modstanden en temperatur på 23,3 grader.